Hej med dig. Tak for din tid, og fordi du valgte at se den her film. Så hvem er jeg? Det kan ikke komme bag på dig at stille op for Venstre til byrådsvalget i november. Men hvem er jeg som person? Lad mig præsentere mig selv. Jeg hedder Jacob Lesbjerg, er 39 år gammel og vil til kommunalvalget i november være fyldt 40. Jeg har boet i Kolding siden 2004 og har et par drenge, der begge bor hos deres mor, og de bor også i Kolding. Vi gik fra hinanden for et par år siden, og i dag der bor jeg alene i kanten af byen, tæt på Seest. Begge mine drenge benytter sig af de kommunale tilbud på henholdsvis Søndervangsskolen og i børnehaven Rigstoft. Jeg er selvstændig og har været det siden 2003. I dag driver jeg en virksomhed, der arbejder med salg og salgsoptimering, og jeg har et projekter, der er i deres spæde opstart. Jeg er uddannet af elektriker, og selvom jeg siden er blevet civiløkonom her i Kolding, og efterfølgende har taget en HD-andel på CBS i udenrigshandel, og også har suppleret de uddannelser med en EA og diverse Merkur-kurser, har den praktiske tilgang til problemløsningerne fra min tid som håndværker aldrig forladt mig. Og det vil jeg også bruge i mit byrådsarbejde i fremtiden.